Ved du godt, jeg elsker dig, baby. Jeg vil gøre alt for at kan lave om på de ting, jeg gjorde, baby. Hvis du giver mig en chance til, lover jeg, at jeg ikke vil spille den. Undskyld for det, jeg gjorde. Du er det bedste på denne jord. Men baby, uden dig er der intet mig. Mit hjerte er knust uden dig. Sammen med dig er jeg i plus. Uden dig er jeg i minus. Hvorfor du er pigen for mig. Jeg kan ikke leve uden dig. Du sidder i min hjerne. Jeg kan ikke leve uden. Fordi du er blevet tilsidesat, men ikke mere. Fordi jeg har så mange piger at vælge imellem. Men det var dig, jeg ville vælge fra. Fordi det er dig, mit hjerte har. Mit hjerte sidder hos dig, baby. Du har alt det, de andre ikke kunne give mig. Og jeg har en fornemmelse af, at jeg virkelig ikke kan lide dig. Men det kan jeg virkelig godt nu. Fordi, baby, hvorfor gik det i to? Vi kunne have nået rigtig langt. Men du sagde engang, du var ikke klar til at få en kæreste. Men jeg gav ikke op. Hvorfor gjorde jeg ikke det nu? Jeg gav ikke op. Jeg giver ikke slip på det. Jeg, som dengang, hvor jeg gned mine fingre gennem de hår. Men det gør jeg ikke nu eller nogensinde. Fordi jeg kommer ikke til at se dig igen. For det her, det er et minde. Fordi jeg kan ikke glemme det, vi havde sammen. Fordi, baby, når du lå i min arme, jeg kan holde det om dig. Jeg gjorde, hvad jeg kunne. Jeg gad ikke mere, fordi jeg sultede. Du sultede efter kærligheden, men den var ikke rigtig. Fordi du havde den ikke mere, nej. Fordi du havde mig. Når du har mig, der er intet dig. Når du er sammen med mig, føler du dig helt. Håber jeg indeni. Jeg håber, at en dag, at vi to finder sammen tilbage. Fordi det her er min sidste sang, fordi jeg kan ikke gøre klar det her engang til mere nej. Fordi det var det. Jeg elsker dig. Vil have dig tilbage. Hej.